Hvad skete der? Hun løb forbi æggen. Tak, skat. Ej, hvor dejligt. Som den sidste, Allan Carlsen med Ogaia, 35 og 67. Alle sammen er fejlfri, og alle sammen har en ting. Der er ude af 15, 2, 2, 6, 5, 4, 3 og 2. Tillykke med alle resultaterne. Ja, han er kun en, men der er kun en til verden. Yeah.
Sådan der med er i spidsen i finalen.